du klar? Slæden er parat, og sneen var jo ikke evigt. Nu er det jo bare om at holde hovedet koldt, og så er det jo heldigt, at det er midt om vinteren. Hjælp, Hugo! Hjælp! Det er godt nok farligt, det her. Hallo, er der nogen der? Vælg bare, det bliver værst for dig selv.